Han trak sin pistol. Han kunne bare lade os køre, så var der ikke sket noget. Men det gjorde han så. Hvem var det, der kørte bilen? Det er bedst, du ved så lidt som muligt. Men det var ikke dig, ven. Det er lige meget, hvem det var. Det var der ham derinde. Det kunne have været os alle sammen. Det var et tilfælde, vi skulle bare væk. Prøv at høre. Jeg bliver nødt til at vide, om det var dig, der kørte den bil. Hvorfor fanden er det så vigtigt, hvem det var? Vi er alle sammen i det. Vi er alle sammen lige skyldige. Nej. Du var med i bilen. En af dem derinde har kørt et andet menneske ind og slået ham ihjel. Der skulle da fanden til forskel. Godt, det betyder ikke noget. Det betyder noget, når jeg melder det. Hold nu op. Jeg kan da ikke sådan slippe afsted med det her. Stop. Nej. Det var mig. Hvad? Det var mig, der kørte bilen. For helvede. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg er så ked af det.